En af de kortyper, man skal kunne til skriftlig musik på A-niveau i gymnasiet, er treklangs medstemmer. Og her gennemgår jeg et eksempel på, hvordan man kan lave medstemmer på en hurtig og forholdsvis nem måde. Jeg bruger MioScore 4, og det her er en opgave, der handler om sangen Don't Look for Love. I den her opgave, der bliver eleverne også bedt om at lave korsvar, og der er et benspænd i 2 af takterne, hvor der er nogle høje spring, hvor man skal lave andre lysninger. Men medstemmer fungerer på den måde, at vi har et kor, et satkor, sopran, alt, tenor, på 3 stemmer. Så vi skal have 3 stemmekor. Og melodien skal være sunget af en af stemmerne i koret. Udover det, så skal vi sørge for, at hvis melodien synger en tone, der indgår i becifringsakkorden, så skal koret udtyde den akkord, der er der. Hvis melodien synger en tone, der ikke er en del af akkorden, så kan man lave andre akkorder, men de skal selvfølgelig passe til, og der må man lytte, hvis man er i tvivl. Vi skal udover det undgå forstørret og formindsket akkorder. Så det kan være en god idé på forhånd at sætte sig ind i, hvad er dim-akkorden i G-dur for eksempel. Så det første, jeg vil starte med, det er at kopiere melodien ned i sin helhed i korstemmen. Nu har den kopieret alt ned, både tekst og becifring. Jeg fjerner lige becifringen, så det ser lidt pænere ud. Men teksten lader jeg lige stå, bare så det er tydeligt for alle, at det er meningen, at koret skal synge teksten også. Det første, jeg gør, er at lave understemmer til melodien, der er lagt ind i sopranen. Og til at starte med laver jeg det bare som tertstabler. Jeg ved godt, at så får jeg nogle forkerte akkorder her og der. Jeg retter det til bagefter. Så nu er jeg startet, og vil nu arbejde lidt videre. Så hvis reglen er, at hvis melodien har en tone, der indgår i becifringsakkorden, så skal koret også udtyde den akkord. Så her der har melodien tonen H, eller B, hvis man siger sådan, og det er en del af G-dur-akkorden, så skal vi også have det hernede. Den akkord, jeg danner her nu, det bliver dog en E-mol. Så vi skal flytte den ned der. Nu får jeg G-dur. De her 2 giver allerede G-dur. Her der har melodien 2 D'er. Det er også rigtigt. Nu skifter vi til A. Og A er kvinten i D-dur. Så det passer også. Vi får en D-dur treklang her. Og det fortsætter herhen. Nu synger melodien i G. Og det er ikke en del af D-dur, så der kan jeg lave en anden akkord. Lige nu der er det en C-dur-akkord, så må vi lige tage med, om det lyder godt eller ej. Og den vender tilbage til A, så vi laver D-dur igen. Op på H, så er der lige nu en E-mol-akkord, og tilbage på D-dur. Og nu skal vi så lande på E-mol 7.
Det er jo en firklang, og så ved vi, at vi er nødt til at fjerne en tone, grundtonen, så koret kan synge den. Der må være et basinstrument, som synger eller spiller grundtonen her. Så jeg skal fjerne E'et og sætte D ind i stedet for. Så kunne man gøre sådan der og rykke den her ned. Så får vi E-mol 7. Og jeg fortsætter lidt videre her. Så jeg ændrer den her akkord til den samme igen. Nu står der A-mol 7. Vi har G her, og det gør, at vi sådan set automatisk får A-mol 7 akkorden her. Så går vi ned på Fis og får en akkord, der starter på H. Og den kan vi godt bruge, og vi rykker videre, går ned på E, får vi C-dur, og på Fis, så er det tilbage på H-mol, og så har vi A-mol igen, men der er det jo så, at jeg skal tænke her, skal jeg blive ved med at holde fast i A-mol 7, eller skal jeg sige A-mol? Og noget, jeg lige skal være opmærksom på, der er en benebue, så jeg skal tjekke, om den næste akkord, om det er et lift, eller om det er en overgang, vi laver her. Og lige her, der er den overgang. Det er ikke G-dur-akkorden, der er liftet ind på 4 år. Så, jeg kigger og skal tage en beslutning. Vil jeg lave A-mol 7, eller vil jeg lave noget andet? Og i det her tilfælde, der tror jeg bare lige, at jeg lader den stå, så vi får A-mol. Og ellers så skal vi have en anden. Vi kunne godt tage A'et ned på G. Så kommer der en G-dur-akkord herhenne, og det er sådan set fint nok. Den her, den skal lige justeres. Vi har det samme, som vi har heroppe, så den rykker jeg lige ned. Med et D i toppen her, der får vi automatisk G-dur-akkorder, så det er også fint ud. Det er sådan set det samme, der kommer igen her. Så jeg kan dobbelttjekke med hvad jeg har lavet før, for at se, hvor det er, at jeg skal rykke lidt rundt på tonerne. Så nu har jeg lavet noget, der ser okay ud, men det er ikke helt godt. Jeg har mange parallelle intervaller, som jeg måske godt kunne tænke mig at rykke lidt rundt på. Så i takt 2, og det går sådan set igen herned i takt 6, der har vi parallelle kvinter og parallelle terter. Og der kan man overveje, om man skal gøre noget andet. Så de akkorder, jeg skal lave, D-dur her, vil jeg gerne beholde. Hvis nu jeg laver den her C-dur-akkord om til en E-mol-akkord, vil jeg lige gøre sådan der, så har vi ikke de parallelle intervaller på samme måde som før. Vi har en parallel terts, men kvintintervallet, der er her, bliver lavet om til et sekst og tilbage på kvint her. Og så kunne man eventuelt lave E-mol-akkorden her om til en G-dur-akkord. Så er der kommet noget variation ind her, og det tror jeg lige, jeg vil flytte med over her også. I moderne popmusik, der ikke følger klassiske regler, kan man jo gøre lidt mere, som man vil, men her der prøver jeg at demonstrere, at jeg gerne vil have noget klangmæssig variation. Jeg synes, det kommer til at lyde lidt underligt med de parallelle kvinter, så nu gør jeg sådan her i stedet for. Og jeg kan gøre det samme herover. Her er der nogle akkorder, som jeg gerne vil undgå. Det kunne godt være, at den her H-mol-akkord, at jeg gerne vil lave den om til D-dur-akkorder i stedet for. Så den veksler med A-mol 7, D-dur. Her der har vi det samme problem, som her A-mol og D-dur igen. Så jeg tror også lige, at jeg rykker den rundt der. Nu bevæger vi os lidt langt ned tonalt i tonehøjden, og
der er også lige noget, vi skal tage højde for her. I den her opgave, der står der, at der er nogle store spring i takt 1 og 5. Og der kunne man lave nogle alternative løsninger. Den her, den er ikke forkert, men det kunne være, at der var noget, der var lidt bedre. I første takt her, der tror jeg måske, jeg vil droppe medstemmesystemet og lave det, der hedder rytmiseret kor i stedet for. Så begge dele skal give G-dur akkorder, og nu prøver jeg så at bruge reglerne for det rytmiserede melodirytmefordobling i stedet for. Så det er de samme toner, men i stedet for at de bevæger sig, så lader vi bare stemmerne ligge, hvor de er. Og det giver sådan set også en pæn stemmeføring, når vi når hen til D-dur. Når vi er herhenne i forhold til den her, eller den i takt 5, der har jeg lidt et problem, fordi jeg kan ikke bare rykke dem her op. Det kunne jeg måske egentlig godt. Men problemet er, at her der har melodien bevæget sig nedad, og der har jeg jo valgt at lave medstemmer med noget parallelitet. Her der springer det op, og der er sådan et spring på en sekst. Hvad vil jeg gøre her? Jeg kan enten vælge at sige, koret skal ikke op på hovedet her, hvor det ligger nede, eller jeg kan rykke lidt rundt på tingene her. Så jeg kan vælge at sige, at de skal lave det her 6 spring, og så rykke de her op, så jeg lever med kun et stort spring. Og nu har jeg lavet et kor, hvor mit udgangspunkt var, at koret skulle synge melodistemmen, og de øvrige stemmer i koret skulle være understemmer, bortset fra steder, hvor det vil give nogle store spring. Så det er sådan, man laver medstemmer i treklangen. Nu er der i den her opgave også et ønske om, at der skal laves korsvar, men det dropper vi lige i den her video. Jeg håber, det hjælper.